Jeg er i dag for at suge til mig, for at høre de unges oplevelse af deres institution her. Hvordan de oplever deres uddannelse. Få idéer og afprøve mine egne tanker omkring dannelse og den fremtid, som venter os med meget automatisering. Og hvordan de ser uddannelsessammensætningen som svar på det. Kvalitet er, at de unge mennesker får en uddannelse, som de kan bruge til noget, som de opfatter som god, og som de samtidig kan anvende til at få sig et levebrød. Det er vigtigt. Så det skal man bare have. Altså, jeg forstår ikke det der med, at alle er berettiget til at... Det, der kommer til at ske i fremtiden, er, at ca. 40% af de job, som vi kender i dag i løbet af en kort årrække, vil forsvinde. Og der kommer til at være en udfordring i forhold til, at humanister skal kunne teknik, og teknikere skal kunne humanisten. Og de to ting, det er fremtidens løsen. Vi skal være bedre til noget bredere. Jeg skal holde motor her. Jeg skal holde det. Det, at man kan omsætte en teoretisk idé til en konkret virkelighed, der skal teknik til. Men der skal også, hvad skal man sige, rumligheden i forhold til at få idéen til. Den slags ting bliver sindssygt vigtige, for det kan maskinerne ikke. Jeg tror, at uddannelsen som maskinmester kommer til at fylde en hel del, og jeg tror, det fortsat vil være en rigtig, rigtig god uddannelse, fordi den der kombination af viden og teknisk forståelse, den vil der blive efterspørgsel på.